Jeg hedder Nina Færlov. Jeg er billedkunstner og arbejder med forskellige områder, men især akvarel. Som akvarelmaler så er der nogle ting, der er grundlæggende og vigtige. Og for det første er der papiret, for det andet er der penslerne, og for det tredje farverne. Pensler, der er det, for mig er det fuldstændig umuligt ikke at male med morhårspensler. Men der findes nogle, som er ganske gode, fordi man kan blive nødt til det, fordi morhårspensler er meget dyre. Sådan en koster 1000 kroner, og denne her koster 2000 kroner, og så videre. Og sådan en lille en koster 100 kroner. Farverne er, de fleste af dem er det, der hedder Winsor & Newton. Så når man skal male, så har jeg et papunderlag. Her et lille et, som jeg bruger, når jeg går ud og maler. Sådan så jeg kan have det med mig. Jeg er på cykel og kan ikke have store ting med. Så det er sådan en lille plade her. Og når man skal male, så skal papiret klæbes op med sådan noget afdækningstape. Så skal det helst sidde helt, helt glat. Så kan man male, fordi det skal være tapet op, fordi når man maler, så arbejder papiret. Det er jo en levende ting. Så har jeg tænkt mig at tage den her med mos og lav, og så vil jeg prøve at lave nogle farveprøver ud fra den. Jeg trækker farver ud. Det er altid en god måde at lære at blande farver på. Og tage et blad eller en plante eller hvad det skal være, man nu har lyst til. Og så sidde og finde, hvilke farver findes der i det. Og det vil jeg så gøre her. Og jeg bruger sådan en, min yndlingspensel, det er denne her. Den har en rigtig god størrelse. Så der er så noget meget lyst noget her. Så gør farver noget forskelligt, når man blander dem sammen. Nogle farver skubber til andre. Nogle farvepigmenter, de gør sådan, at det, man maler, kan få en virkning, som man ikke selv kan lave, men det gør farverne, og den er ret fantastisk. Meget givende. Man kan se, det sådan samler sig nogle steder og laver nogle rande. Det kan man se, når det er blevet tørt. Så har jeg i hvert fald den teknik, at jeg lader det blive tørt, før jeg maler igen. Men man kan også vælge at male vådt i vådt. Det er så en anden teknik. Så noget som mos og lav. Der er et mylder af inspiration i det for mig. Der er, når man har laven, så kan man pille den fra hinanden, og så kan man finde en masse små fine figurer. En masse små træer ligner det. Og det kan jeg nogle gange bruge mange dage på at sidde og arbejde med og finde alle de små fine mønstre, der er i lav og i mos. Hårene bliver ikke liggende. De retter sig ud. Det er det, der gør, at de er så fantastiske. De er sådan helt levende og smidige. Hvor en dårlig pensel, der lægger hårene så ned, og så bliver de bare liggende. Nu kan man jo se, hvordan farver arbejder forskelligt. Her, hvordan den blå samler sig her. Det er fordi, den er rigtig tung og skubber den brune ud i kanterne. Hvis nu jeg maler blade, grønne blade, så kan jeg få bevægelser dybde i dem ved at, når det er tørt, at male ovenpå. Nogle af steder på bladene. Ikke over det hele, men indimellem. Billedkunstnerens Forbund har et hus på Fanø i Sønderho, et gammelt hus, hvor jeg har været mange gange. Og når jeg er derovre, så maler jeg i det er lampen over for huset. Så maler jeg i mine dagbøger her. For
ja, det er sådan en idé, jeg har fået, at hver gang jeg er der, så er det dem, jeg også tegner i. Fordi der er noget særligt ved at have bøger. Så kan man ikke fjerne det. Man hiver ikke noget ud, man lader det hele være der. Og det, der er der også en børnetegning her, der har været besøg. Og det fortæller rigtig meget, som man ellers ikke får med. Nu skal jeg ud og male, og når jeg skal ud og male, så skal jeg have mine farver med. Vand og et bæger til at hælde vandet op i, og noget papir. Og mit tegnebræt med papir, jeg har tapet på. Og mine pensler, som jeg har pakket ind i et stof her. Det er alt, hvad jeg behøver. Og min lille skammel, som jeg har her. Fordi jeg skal ud og cykle, og så kan jeg ikke have meget mere med end det her. Så. Jeg tager altid mit stof med, jeg lægger mine pensler på, og min blyant, så bliver det ikke væk fra mig. Ja, så skal jeg jo finde ud af, hvordan mit motiv skal være. Jeg skal beslutte mig til, hvad det er, jeg vil tegne. Fordi jeg tegner altid med let blyant, før jeg maler. Og så skal jeg sådan beslutte, hvor er det, mit motiv er? Hvor slutter det ud til siderne? Fordi når man sidder og maler, så kan man ikke rigtig finde ud af at begrænse. Så pludselig så er man helt herude, hvor det slet ikke kan være på papiret. Thank you.
det er svært at få styr på. Men noget af det vigtige, man skal, når man sidder og maler sådan, det er at holde farverne adskilt. Sådan holde lidt hvide kanter rundt om hver farve, sådan så at det ikke flyder sammen det hele. Og så kan man, når det er tørt, komme igen og male ovenpå. Ja, nu er jeg hjemme igen, og jeg skal se, om jeg kan få lidt af den farve på billedet, som var derude. Jeg synes, der mangler noget af det lysegrønne, og ja, det vil jeg prøve. Der var ligesom en glorie rundt om alle træerne af det lysegrønne, der lige var sprunget ud. Det kunne jeg tænke mig at give gult. Og så var der lige lidt hernede på marken, der var så grønt. Så er vi vist ved at være der. Jeg tror ikke, jeg skal male mere, så ødelægger jeg det bare.